Det er onsdag morgen. Klokken er omkring 5:30. Det er onsdag den 1. maj. Og jeg er lige ankommet her til pladsen og har glædet mig helt vildt. Det er i hvert fald 8 dage siden, jeg var ude sidst. Så sidste gang jeg var ude, der var det i fjorden, og nu er det på åben kyst. Så jeg glæder mig helt vildt. Jeg håber ikke, at det bliver et hornfiske Eldorado. Men lad os nu se, at det kan jeg jo også bestemme lidt måske med avnen. Lige nu har jeg sådan en Sanil Copper Brown med røde brikker på og en enkelt krog. Så jeg glæder mig helt vildt til at se, om der skulle være noget her til morgen. Der er vandskifte. Der er højeste vandstand her om cirka en time, halvanden. Så det bliver spændende, om der er noget op til eller lige ved vandskifte. Men nu må vi se. Om der kommer noget. Jeg har også glædet mig til lidt at ikke have handsker på. Det har jeg haft i sidste mange måneder nu, så har jeg prøvet en gang at tage dem af, hvor det ikke rigtig var værd til det. Men i dag, her til morgen, der er det allerede 11 grader, og det skulle blive op til 20-22 grader i løbet af dagen, men nu må vi se, hvor meget vi bliver herude. Men prøv at følge med. Lad os håbe på, at der skulle være en fisk eller to herude. Så Det var ikke en hornfisk, det der. Så tror jeg, at vi fik en hornfisk på, desværre. Det var ikke lige det. Så det kunne godt være en havre. Det kunne godt være en havre. Det håber vi. Den huggede i hvert fald anderledes end de andre, men det kunne selvfølgelig være, fordi man har måske kroget den forkert, hvis det er en hornfisk. Men lad os se engang, når den kommer med ind her. Ja. Nu er vi i gang. Dejligt. En fin havre. En undermåler, men en fin havre her. Dejligt. Man kunne rimelig tydeligt mærke, da den huggede, at det var noget andet end det der næpperi, som de der hornfisk de gør. Dejligt. Se om vi ikke kan tage den af herude. Så. Sådan. Ej, den er fint. Rigtig fint. Lad os se om vi ikke lige kan tage den af her. Så. Fedt, mand. Så har jeg lige fået en lille havre, så det er dejligt. Der har været masser af næpperi for de her
hornfisk, og man kan se dem lege herude i vandet her. Det er sådan, de er der, jeg vil ikke sige hver kast, men næsten hver kast. Og så da den her havre lige hugget, det var fandme skønt, at man lige kunne mærke, at for det første var tungere, men det bare lige sagde haps med det samme. Så, så fedt, at, at havren også får lov til at gå til fadet her. Så jeg tror, der er nogen, der godt kunne være lidt større derude. Der var en her, da jeg stod og fiskede den anden vej, før at, som vendte lige bag ved mig. Ej, de hornfisk der. Som vendte lige bag ved mig, eller lige ved siden af mig. Og den gav et ordentligt plask, så, så man fik et chok. Det kunne være rart at lige få sådan en på krogen. Men dejligt, første havre er fisket i... Det er ikke 20 minutter nu, så solen er så småt på vej op her i ryggen. Så, og der er ja, 40 minutter måske til vandskiftet. Så det bliver fedt at se, om der kommer lidt mere aktion her. Der er masser af aktion for hornfiskene. Men vi ville da også gerne kunne se en lille havre eller to mere. Så det krydser vi fingre for. Men fedt. Fedt de er. Fedt at være ude, og der var også et hug, det kunne også godt være noget, det var i hvert fald lidt hårdere end de andre hug. Men hornfiskene, de leger også lige herude. Jeg tror, det ender med min sandil gennemløber, den bliver sådan helt matslippet eller sådan hakket, inden jeg er færdig her. Med alle de hornfisk, der hugger hele tiden. Så var der en havre. Dejligt. Er ikke voldsom, men jeg tror, den er en lille smule større end den forrige der. Fedt. Den er fin. Ej, den er fin. Fedt. Jeg kan lige få lov til at krudte lidt af her. Ej, fedt. Den er i hvert fald omkring mål. Den får sin frihed igen lige om lidt. Men den er lidt voldsommere end den forrige, så jeg tænker lige, den ryger op i nettet, den her. Den er fin. Den er fin. Nej. Fin havre. Dejligt. Nummer to faktisk inden for kort tid. Så det er dejligt, at det er til at få fat i dem imellem hornfiskene her. Tynd, lille fin havre, den får sin frihed igen. Så. Fedt. Så. Er der havre igen. Den kunne godt virke en lille smule større. End de to andre, så det bliver lidt spændende at se. Det er nogenlunde. Måske en lille smule større. Men lad os prøve netten en gang og se. Nej.
Fint fisk, fint fisk. Så kom den ud igen. Uah. Nogenlunde samme størrelse som de andre. Ikke sådan de helt, helt små. Men en fin lille havre, som fik det er den tredje. Det er dejligt. Der var en havre, der sprang her bag ved mig. Man kunne lige se høre plasket, og så se den her ring her. Så det var lige lidt modsat af vej af, hvor jeg kastede. Så nu må vi lige prøve at spænde ind og se, om vi ikke kunne være så heldig, at den ville hugge her på den her gennemløber her. Jeg vil sige, at de her håndfisk, de er blevet sådan lidt mere aggressive her på det sidste. De sidste 10 minutter, der tror jeg, jeg har fået 2 håndfisk. Hvor den første time fik 1, men utallige hug. Så lad os se, om den havre, der lige sprang fri af vandet her, om den var interesseret i at hugge på. Det kunne være fedt. Det var sådan lidt i starten her. Den første, der huggede, var man sådan lidt i tvivl om, okay, er det en hornfisk? Er det en havre? Men det var heldigvis en havre. Og der, der er de efterfølgende 2, der var man ikke i tvivl, at det var en havre. Så, og det var faktisk pæn størrelse lige under, måske lidt under mål, eller lige omkring mål. Så, så fedt, at havren kommer til fad også. Det er sgu skønt. Men der, hvor den her havre, den sprang, der har jeg lige haft nogle hug her, men det er sgu svært at vide, om det var hornfisk, eller det var den havre, der lige var fri af vandet her. Men vi klør på og se, om vi kan være heldige igen. Det lød ikke, som om det var den største havre, men den var i hvert fald helt fri af vandet i hvert fald. Der var en havre lige efter her, men der var også ålegræs på. Så den har nok ikke været sådan lidt for meget interesseret i at hugge, men lidt mere nysgerrig på, hvad søren det var. Men fedt. De er. Vi ser, om vi kan lave et kast uden ålegræs på. Virkede ikke alt for stor den havre, men bare det, den vandrer. Så der sprang en flot havre ud af vandet der. Ej, den vil vi gerne ud til. Den vil vi gerne ud til. Så der er masser af havre derude. Bare om vi kan lokke dem til at hugge. Om de kan få lov til det for de hornfisk her. Kom nu. Kom så. Så har det været skiftetid igen, og jeg har lige været op og skifte til Bombarda og Flue her, for at se, om vi kunne lokke havreden til med det. Vi har fisket noget motorøjl og sandhild motorøjl, og det gav en masse hornfisk, som nok er også forventelig her på den her tid. Men i sidste uge, 8 dage siden, der fiskede jeg inde i fjorden med Bombarda og Flue, og det gav faktisk 2 havre. Der har ikke rigtig været nogen havre her siden i morges. Så nu må vi se, om vi kan lokke dem til at hugge med denne her. Det er sat op her. Vi krydser fingre. Der er godt nok meget strøm, som egentlig burde lokke havreden til her.
Men lad os se, ellers så fisker vi kysten dernede af, og når vi kommer tilbage, så fisker vi inde i fjorden, inde i bugten, for at se, om der skulle være noget der. Men følg med, og lad os se, om vi ikke kunne være heldige. Første kast og en hornfisk bed på fluen, så ja, det var måske ikke lige det, vi håbede på. Men lad os se, om vi ikke lige kan få den af igen. Her er der en lille havørred. Dejligt. Efter ikke at have mærket noget i en time, halvanden, så var der endelig en lille havørred, der tog fluen her. Efter ja, to hornfisk, så var det godt endelig at mærke havørred også. Det er den fjerde havørred, så det er dejligt. Faktisk rigtig fint. Kom vi om det her med regnbue. Jeg synes godt nok, den så noget tyk ud. Jeg tror faktisk, at det er en lille regnbueørred. Så en lille regnbueørred, den må vi hellere tage op. Så kom jeg i vandet igen. Man må sige, at den her flue her, den virker. I hvert fald inden for 10 minutter, så gav det da to hornfisk og en regnbueørred. Det er lidt sjovt med den regnbue. Det er godt nok nogen. Det vil være nogle år siden, jeg sidst har taget en regnbue her på de kanter her. Men den vil jeg i hvert fald gerne have fluen. Så håber vi også, at der kunne være en havørred derude, der også vil have den. Nå, jeg er lige kastet ud, og inden jeg dårligt nåede at spænde ind, så var der en hornfisk, der også vil have fluen igen, så ja, den må vi lige have sluppet fri. Godt mærke, som om, at den ikke var i hvert fald var kroget rigtigt. Lad os prøve at få den ind. Så er jeg tilbage til udgangspunktet. Jeg har fisket bugten igennem. Jeg kom tilbage fra min tur ud til den åbne kyst, hvor det egentlig gik godt. Og ja, det blev lidt dødt til sidst. Der var egentlig masser af hornfisk derude, men ikke rigtig nogen havørred. Det er lidt sjovt at få den her regnbueørred til sidst. Den havde jeg ikke lige forventet var der, men det var også fedt nok, at så skete der noget der. Jeg skiftede til bombarder og flue, og det var den, jeg egentlig
fik regnbuen på. Og så er jeg kommet tilbage nu og har fisket ind i fjorden her, fisket bugten igennem, uden at mærke andet end hornfisk. Så nu er det ved at være tid til at pakke sammen. Det har været en fantastisk morgen. Kongevejr, altså det er i hvert fald de her 18 grader nu, 18-20 grader nu. Så nu er det tid til at gå tilbage til bilen. Men fed tur med en del. Ja, der skete jo noget nærmest hele tiden på grund af hornfiskene. Men det kan man jo forvente, når man fisker i øjeblikket. Men det er stadig fedt, at der var havre, og de sprang også ud af vandet. Så fantastisk tur. Jeg har været glad for at være ude og håber på, at jeg snart kan komme ud igen. Men tak fordi I så med.